Så sætter vi den til operatoren. Hvad der skal være? Jeg skal være en pige. Oh, vent. Jeg skal være en pige. Hvem er? Er det en overraskelse, hvad han er? Det er en dreng. Okay. Det er kendt. Jeg vil virkelig gerne være et dyr, skal jeg være. Okay. Ikke mammut, du tager ud. Den kan jeg ikke være. Okay, ja. Så vi ses lige når jeg kommer ind og sådan noget, og når vi er ready. Yes. Okay, nu er den på vej ind, den loader lige. Og jeg er altså. Ja, og han er et skin, så vi ikke vil vise, som jeg ikke må vise. Jeg må heller ikke vise mit sønatten. Der står blot, altså alt det her blot. Og der står loading. Skal vi lige fortælle, hvad for en level vi er i? Ja. Hvad for et level du er i? Jeg er i level 42. Jeg er level 68. Ja, og ja, så hvis I tror, at det er Battle Pass, så yes, det er det. Det er Battle Pass. Og jeg har fået... Du kan lige få lov til at se. Se her. Ja, 2 sekunder. Jeg skal lige have den. Se alt det, jeg har klaret. Vent lidt. Alt det her har jeg klaret. Og så noget det der. Og så er jeg ikke klar med. Så yes. Okay, og nu er den på vej ind her. Og jeg har fået Tina i dag. Ej, nu så I mit skin. Du skal lige tage det andet. Men ja, jeg, nu er jeg inde, og jeg joiner lige top. Nej, mit skin! Ej, den står du ikke inde. Den? Ja, kan du så prøve at join mig? Ja, det kan jeg. Eller nej, vent. Nej. Okay, okay, jeg skifter lige skin. Okay, nej, jeg er nødt til at tage den for. Okay, ja. Yeah. Så du behøver ikke at skifte skin. Okay. Er I klar til at se mig top skins? Okay, han er ikke klar. Ej, I så det. I så det. Nej, det var, da det var, du var aben, og jeg var hende her. Nå. No. Ja, I så lige lidt, hvor der var en abe der, hvor det var top. og hvor jeg er hende her, men hende købte jeg i dag, og... Åh, det er 150 V-box! Så ja, vi skal spille det her. Som man kan se... Nu skal jeg lige finde den. Der. Der skal vi skyde andre. Den, der først får 150, har vundet. Og det er ikke duo, nej. Det er sådan noget, hvor man er på hold og sådan noget. Mig og Tuba på hold, og så er vi lige på hold med nogle andre. Så ja. Og jeg vil blive virkelig, virkelig glad, hvis I gik ned og gav den her video et like. Fordi hvis den kan nå at få, hvad skal vi sige, 30 visninger? Nej, 30 likes? Nej, 2.000 likes. 2.000 likes, så laver mig og Tobias en, en til, hvor vi spiller Fortnite. Hvor vi bare spiller normal duo med helikopter og alt sådan noget der. Så nej, skal vi ikke sige 100 likes? Okay. 100 likes på den her video. Så laver vi en par to. Yeah.
men Tobi, jeg kan ikke hele tiden finde på din, okay? Lanetid med mor. Okay, jeg prøvede lige at dræbe en level 60. Det var en kat. Du skal bare dø i hvert fald. Det var mig. Var det? No. Nej, det var en fremmed en. No. Dø. Hvordan kan han ikke dø? Nå, lige meget. Ja, det står 23-28. Mm-hmm. Yes. Det kan I se lige deroppe. Okay, jeg skal lige drikke. Okay, der løber en nar hernede. Hej, jeg er fin i. Ej, hvorfor? Ser du hende tit? Nej. Åh, oh, Emily! Okay. Hej, du fin i. Det er også 2-1. Nå, sådan er det jo. Okay, hvor er den kasse, Tines tinde? Okay, den er helt deroppe. Så jeg vil prøve på at skyde den ned her. Jeg er allerede over ved den. Okay, hallo. Bare brug mig. Oh,
der står lige... Bang, mand. Okay, jeg stod. Jeg skød ham i hovedet. I så det. I så, jeg skød ham i hovedet, hvor han ikke døde. Okay. Men ved du hvad? De dør bare nu. Captain in the spawn. Shit, de fører. Oh, nej, de står lige. Nu fører vi ikke. Vi ses i næste video. Hvad det nu ender med. Hej.